Så har den en fin ryglinje. Den kunne godt være lidt bredere. Ja. Nu står den jo også lidt genialt, ikke også? Jo. Men vi tager højt. Ja. Det der, om det er på 8. Jeg tror, den får 8. Den kan få et 8. Den er god. Den har en god ryglinje. Den har været tynd. Så hvis jeg nu kan få lagt lidt mere på ud på Ja, sider. du kan se, om det kommer der. Ja. Ja. 8 på ryggen. Så er den lang. Lang krop. Måske lidt lang midterstykke. Lidt lang ryg. Og middel benlængde til kort. 7-5 proportioner. Med pil opad. Kan jeg gøre noget opstilling med de proportioner? Med den lange ryg? Når solen skinner, Ja. og den kommer i så helt i sommerfest, så bliver det lidt mere rundt. Ja. Så 8 er ikke uge af. Okay, det er godt at vide. Man kan godt stræbe. Ja. Så det ikke markerer senere. Og forudbrudt tørt. Det har den. Du vil ikke få lov at stille op til pointet det her. Du går ned og... Men han ikke kiler på. Den har såler på, Den har stålet på det. og jeg kan ikke få rettet op på det. Nej, Og jeg har knoklet på det i halvandet år, ikke også? den skulle have lov at have lige lidt længere hår, så skulle man have dræbt den lidt af sådan en lige vinkel. Og vi er meget opmærksomme på det. Ja. Han har været skudt af Jens Bærsøs og Anders Stokbro, ikke også? Og det er meget opmærksomme på det. Men hun har været langt nok ned. Ja, for langt på. Man kan bare se, at til en udefra er meget fin, men vi kan jo ikke rigtig give en karakter, når vi skal se Vi er hånden. gode, altså. Ja, men det, altså den ser ud til at rimelig højt dragt, så Ja. jeg vil bare lade det være med at skrue den om, indtil skoen ikke kunne hænge fast mere, og så vil jeg bare rette den op. I dragterne. Ja, så den får en lige vinkel. Ja. Altså, vi har prøvet det, men den vil gerne vokse den vej der. Stå sådan. Ja. Otte mand og halv. Okay, mønster. Fedt. Super.